Det er rigtig, rigtig let at være kunde hos Primagas. De tager sig af gasdelen, og så kan jeg tage mig af restedelen og cafédelen, det jeg nyder at lave. Yellowbird Coffee er et mikroristeri og en café. I risteridelen der sælger vi kaffe både til private og til erhverv, og så sælger vi selvfølgelig også kaffe over disken. Vi startede faktisk med at være kunde hos Primagas og har ikke skiftet siden. Gas er essentielt for, at vi kan drive vores forretning. Rigtig, rigtig vigtigt for os, og har været rigtig vigtigt for os, at alt det spiller hele vejen igennem. Og det har det bestemt gjort, og det er en af de årsager til, at vi er blevet hos Primagas.